Når du skal have kørestolen op over et trin, så kører du kørestolen helt frem, så de små hjul går på, træder her, ruller de små hjul op over trinet. De store hjul skal op over ved, at du bøjer ned i benene, og så skubber med lårmusklerne benene op. Armene er låst i den her stilling. Når man skal ned ad trinet, så er det baglæns hen til kanten. Så er det benene igen, der tager vægten. Trækker stolen ud til kanten. Sætter lige foden på og ruller forhjulet ned over trinet.